kommer en bold. Ja, men det der er vigtigt, det er, at vi har godt vejr, og vi har nogle glade unge mennesker, som gerne vil spille fodbold. Vi synes, det er utroligt fedt. Man landes på tværs af forskellige uddannelsessteder. Det er nok det bedste, der nu ser sket for mig. Ja, det er virkelig, virkelig godt. Det er utroligt værd. Vi glæder dig. Hvordan var det? Det var fest. Det var fest? Det var bare fint. Det var sådan, det skulle være, du.